Godaften, mine damer og herrer, velkommen til en aften med Søren Krog og Pære Stenbæk. Jeg vidste, at jeg er en spillemand, jeg er en landsbudget, en stillemand forgjort i rytmedåben. Men stærkest er jeg tidens mand, en kampens mand, en stridens mand, står ret fast på dig i åben. Hasser, der bliver hans strøg til fals, for han er nu ganske ind på det værst. Så tager han nøgle ham om hans hals og bruger den som våben. Hey! Nogle af jer måske kan høre, så er jeg jo ikke herfra. I kaster om mig, jeg er faktisk ikke engang fra Jylland, men fra Vendsyssel, kære venner. Og det er noget helt, helt andet, end at være fra Jylland. Og det er sådan nogle gange, når Per og jeg, vi spiller op på min hjemvej. Så når vi er færdige med at spille, så kører vi ud til Vesterhavet, ud til en lille by, der hedder Lønstrup. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender Lønstrup. Ja. Der er så også nogen af jer, der ikke kender Lønstrup, og I skal bare blive væk. Fordi vi vil egentlig godt have den for os selv også, der kender den. Det er sådan et lille dejligt sted. Og der kan vi godt lide at komme ud og sætte os og lave en lille arne ned i sandet der om aftenen. Og det med at lave en lille arne, det kan godt lyde lidt ulækkert, men det er faktisk ikke spor ulækkert. Det betyder sådan set bare, at man laver en lille arne i Jacobsen med sin rumpet nede i sandet. Og så sidder vi der og kigger ud over Vesterhavet. Og så sidder vi og øver os lidt i den der kunst, som min mor, hun snakkede om for mange år siden. Hun sagde, at noget af det sværeste her i livet, bitte ven, det er det der med bare at være. Og efterhånden, 40-20 år, begyndte at finde ud af, hvad det der det betyder. Og det betyder sådan set bare, at man sidder og glor lige ude i luften, uden der kommer en eneste tanke op i hovedet på en. Sidder bare og kigger, har øjnene åbne, ellers så ser man forholdsvis død ud, vil jeg sige. Jeg tænker nok, at der er nogle af jer kvinder i aften, der har tænkt sådan, at min mand skulle have siddet de sidste 25 år. Og så er det, I skal huske på, han øver sig bare, og I skal bare lade ham være i fred, han bliver bedre og bedre med årene, det kan jeg lade. Der kommer en sang her, der handler lidt om det. En sang, der hedder 2 skridt fra at blive våd nu. Jeg er kun 2 skridt fra at blive våd nu. 10 skridt fra at svømme. 3 skridt fra at drukne. Og jeg kigger ud i evigheden. Vi spiller sådan en sang. En ganske lystig sang, der handler om en morder. Fyr, der hedder Anders Eriksson. Han bor i Skåne. I sådan en lille by. Og han har simpelthen terroriseret den her omegn igennem årtier. Han har stjålet, han har ramset lidt for meget i papiren, og han har snydt, og han har bedraget. Og nu har han så på en eller anden måde kommet til at slå 4 mænd ihjel. Og nu siger den lokale sheriff, så nu er det fandme nok af med knuppen med ham. Han har fået en straksdom. Det var den første straksdom, der kom. Han skal have hovedet hakket af næste dag på morgenen i solopgang. Og der hvor I møder ham, der ligger han. Han ligger så på den her kasse, som de har ingen europaller dengang, så det er sådan en trækasse, de lige lader hans hoved på. Og der ligger han så og venter på, at den her store økse, den skal komme og skære hovedet af. Han havde egentlig regnet med, det var en sag mellem ham og præsten og bødlen. Så han overraskes mig over, at det vælter ind med publikum den her meget, meget tidlige morgen på torvet i den her lille by i Skåne. Og får øje på præsten, der på ganske irriterende vis går ned foran og mumler bønder og lover ham alt muligt. Tej, piger, manægepatter, alt muligt. Hvis han bare bekender sig til vor herre, inden han nu får hovedet hakket af. Han forsøger sig sådan virkelig uskyldig ud, sådan virkelig Lars Løkke-agtig. Der er ikke rolig bilder i Lars uskyldig ud. Men det lykkes. Det lykkes ikke helt. Morder Anders, det er mig, det er mig. Morder Anders, det er mig, ja, det er mig. Ja, morder Anders, det er mig. Jeg tog fejl på livets vej, så af med hovedet, det må jeg, når jeg var fan. Det er min afskedssang, afskedssang. Det er min afskedssang, afskedssang. Det er en afskedssang, så jeg hører svært klart. Det er en næste sang, det er en. Jeg hedder Søren Krog, og det er Pære Stenbæk. Tusind tak for en dejlig aften.